Står du og skal afsted på ferie, så har jeg her nogle råd til, hvordan du sikrer din lejlighed mod indbrud, mens du er væk. Folk har ofte den tendens, at man trækker gardinerne for og rykker planterne væk fra vindueskarmen. Det er ikke nogen god idé. For det første, så vil det give en tyv, der først er kommet ind, arbejdsro. Og for det andet, når blomsterne er væk fra vindueskarmen, så vil det signalere, at her er der ikke nogen hjemme. Aftal i stedet med familie eller naboer, at de kommer og vander blomsterne og holder opsyn med lejligheden. Når nu vi har valgt at trække gardinerne fra, så er det vigtigt, at vi får lejligheden til at se beboet ud. Det kan du gøre med sådan en lystimer. Med den kan du indstille lyset til at tænde eller slukke i et bestemt tidsinterval. En tænd radio er også med til at få lejligheden til at virke beboet. Husk, når du tager afsted, at få fjernet værdigenstandene, så de ikke ligger fremme. Her tænker jeg på for eksempel en laptop, telefon. Samtidig har flere og flere fået bil nummer 2, og den har man jo ikke med på ferie. Sørg for at få lagt de nøgler ned i skuffen. En fyldt postkasse er næsten en stående invitation til indbrudstyv. Sørg for at få aftalt med familie, venner eller naboer, at de tømmer postkassen for jer.